Sidder du tit og har det utroligt lolleren, så skulle du prøve den nye Lenovo Y50 bærbar, som er perfekt til både redigering og til at spille computerspil på. Vi ses hos Phoenix. Står den kraft i og mame på mere Factorio, og vi er stadig i gang med, hvis jeg fulgte med for sidste gang af, ja, det her det er ikke en serie, som sådan, det er bare mig, der lige sådan viser lidt, hvor langt jeg er nået, og hvor unnoobet jeg er blevet efterhånden. Her har jeg lavet to factories, der laver factories. Eller assembly machines. Og det kører sådan frem. Jeg ved ikke, om I kan se, de bevæger sig sådan hak i øjeblikket. Det er, fordi de skal herop og hente kredsløb, og så hernede hente noget andet, og så herop med lortet. Og de står og laver assembly machines. Og grunden til, at de gør det, det er fordi, at vi skal herop og begynde at lave vores nye samleanlæg. Det her samleanlæg, det er efterhånden blevet meget, meget omfattende. Jeg tror, vi laver næsten alt. Shotgun shells til reparationskits, til de forskellige væsker, inserters, alt muligt, og transportbånd, og flyvende platform, og flere magiske væsker, og alting. Og det vi skal nu, det er, at vi skal op og lave vores nye, hvor vi benytter de her robotter, og dem har vi en del af. Jeg mener, jeg har med noget med 200-300 robotter i omløb lige nu. Og det vil I se lige om lidt, fordi jeg har leget lidt med de her blueprint. Det er sådan en print, du kan lave, hvor du for eksempel markerer det her område, så sætter du den, og så vil robotterne bygge den for dig. Og det er det, vi skal bruge, fordi vi skal nemlig lave et blueprint til at lave det nye factory. Der bruger vi blueprints. Bare sætter bare blueprints og laver maskinerne for os. Så derfor så er jeg i gang med at lave fabrikker hernede, så at de bare selv kan tage det. Og det nye skal sidde heroppe. Det nye maskine skal være heroppe i hjørnet, havde jeg tænkt mig. Jeg ved ikke, om den skal være oven på jernet, fordi vi skal faktisk bruge både jern og kobber, så det er måske meget smart at lave den hernede, rundt om den her ting. Jamen, vi skal i hvert fald lige have fjernet alt det træ, der her, og det irriterer mig lidt, at det er der, fordi det skal ikke være der. Og man kan gøre dem enten med shotgun, men det tager bare fucking lang tid, så kan man også gøre det med det her, det der hedder et destroyer blueprint, det er sådan en, eller et red print, det er bare sådan en, fjern alle det her robotter, og så kommer der en her, så kommer sværmen, the swarm, og så fjerner de alle træerne. Skylder bare igennem. Og jeg synes, de er så fede, de robotter her, fordi de bare, du ved, så er træerne væk, ikke? Det er rimelig nemt. Så kan man lige rydde det op her, hvis det er noget, man lige synes, det er. Nå, nu bliver vi sgu angrebet af biler, kan jeg se. One object are being damaged, two turrets are engaged. Kan vi nå derned inden at krybende dør? Nej, det nåede vi sgu ikke. Det er, fordi der ligger en koloni herovre, som er lidt utilfreds med, at vi konstant favorener så meget. Så de angriber hele tiden. De kommer aldrig ind. Men jeg kan se, at jeg lige nu ikke har en fabrik, der dækker hernede. Så jeg tror lige, jeg sætter en sådan en her satan hernede. Bare for lige, at muren om ikke andet bliver holdt i live, indtil vi får lavet noget andet. Sådan der. Så burde der være nogle reparationsrobotter, der begynder at komme herover. Så de er lige derovre, man. De svin. Jeg ved ikke, hvor fanden de kom så tæt på, altså. Så de kommer derned, så begynder de at lave muren. Grunden til de her streger imellem, det viser, at de kan travel fra den ene station til den anden, og det er rimelig praktisk. Og grunden til, at jeg sætter det hernede, det er, fordi så behøver jeg ikke tænke på det mere. Så bliver det lavet automatisk. Så er det ligesom ud af verden, ikke? Så hvis jeg bliver angrebet igen, whatever. Altså, it doesn't matter. Jeg ved godt, at webcamet lagger lidt, men det er, fordi der er meget mørkt derinde, og webcamet, der er sådan noget kunstig lys på, og det gør, at FPS'ene falder lidt. For at blive fjernet de her træ også. Det der træ også. Og det der oppe. Og de der træer. Så kommer robotterne lige og fjerner hele lortet. De er så fede, de der robotter. Jeg elsker dem bare. Jeg kan så sige, de kan så ikke fjerne det sidste. Det er lidt surt. Det er faktisk lige de her tæder. Det er godt at have en stor fed shotgun. Jeg har også en maskine, der laver automatisk shotgun shells, så det er ikke fordi, jeg kommer til at mangle de her shells senere hen. Men de skader rimelig meget, så det er, man skal lige passe på at plukke meget op på ens bygninger. Fordi de her bliver ikke repareret. Det er et stenbrud, jeg havde kørende, som så er stoppet nu. Fordi der ikke er mere sten lige her, så sætter vi dem lige heroppe i stedet for. Og så I mangler strøm simpelthen. Så får jeg bare sådan en der. Boom. Og noget transportbånd har jeg ikke sådan noget på mere. Sådan. Og det vi ikke skal bruge, det kan vi lige køre op. Vi skal ikke bruge det med til en skid. Eller ikke bruge rør til en skid. Godt.
Men så er vi jo sådan set ved at være klar til at lave det første blueprint. Og det vi skal, det er, vi allerførst skal vi have en fabrik selvfølgelig. Kan man ikke rotere den? Det kan man ikke, den er bare som den er. Fint nok, og vi skal have en elmast, fordi det skal der være, ellers så kan det køre. Og så skal vi have en inserter og en inserter. Og så skal vi sådan set have en, en requested chest her. Og en anden chest her. Sådan så at tingene kommer ned i en buffer chest, og requested chesten den beder om de ting den skal have. Godt, så har vi sådan set lavet den første ting. Det er det vi skal have blueprint af. Det viser lige mange, det er faktisk meget faktisk maskiner der laver. De der inserters, det jeg mener ikke at vi har nogen møn. Inserter på lager, og det bliver lidt noget ged, hvis jeg skal til at lave det her uden at de kan sætte i inserters. Jeg tror også lige at lave nogle selv. Jeg har en maskine der laver inserter hernede et eller andet sted. Den er der. Men det er ikke som om der ikke er nogen overflod af dem, fordi de bliver brugt direkte til at lave de her inserters i stedet for. Det er lidt synd. Jeg burde faktisk lave en lille klo, der lige hiver dem ud af her, men det er svært, for der ikke er plads nogle steder. Kan jeg lave en, en passiv? Nu laver en question chest lige her bag. Så skal vi gøre det, at vi kører det her transportbånd under jorden. Fjerner lampen. Vi fjerner det her. Ej, for helvede. Den skal køre derop fra hernede, sådan der. Morspær. Så har vi lige en lille plads her, hvor vi lige kan lave en sådan en lille satan her, og så ned i en buffer. Hvor mange skal vi have inde? En stack, det må være nok. Så har vi sådan set i gang med at lave en buffer test til de der inserters, vi skal bruge heroppe også nemlig. Godt. Så lægger vi sgu lige de resten af inserteren hernede, efter jeg gider ikke have flere kister med, med det samme i, sådan der. Og vi kan sådan set også godt lige gå herop og tømme resten af ryggen ned i. For det vi ikke skal bruge, de her requested chests, skal vi ikke bruge sådan en skid. Heller ikke inserterne, heller ikke de her elmaster, vi skal ikke bruge dem her, den skid. Den der. Den skal vi sikkert ikke bruge. Godt. Så lad os gå op og lave blueprint. Lad os lave blueprint. Jeg har vores lille assembly her, og så laver vi, får vi bare robotterne til at lave de resterende 2 millioner, der skal være dem her, efter skældet med, hvor mange dem er. Godt. Der har vi vores blueprint. Bing. Mangler vi andet? Nej, great blueprint. Godt. Så skal vi bare se løjser. Så kan vi nemlig gå all in og bare masse kopiere det her design. Vi kan rotere det, vi kan gøre det lige, hvad der passer os. Godt. Kommer de at begynde at lave det, de kan lave. Godt, så har vi allerede lavet det. Rimelig hurtigt at lave en fabrik sådan. Jeg synes, det er ret nem måde at construct det på. Jeg laver det ikke, og jeg kan blive ved med at programmere, fordi maskinerne hernede i bunden står sådan set og laver de basic ting. Grunden til, at jeg gerne vil skifte det her ned ud, er fordi det er gammel teknologi. Vi har stadig... Altså, transportbånd er bare waste of materialer. Prøv at se, for eksempel... lige komme med et eksempel, hvis jeg ikke engang kan komme ud af den her fucking sø, altså. Her, ikke? Kan I se, hvor meget jern, der bare ligger på det her bånd og bare går spildt? Det ligger bare her. Altså, det er tonsvis af jern, der bare ligger her i bånden. Det samme med kovertråd og sådan noget. Og alt det her, det kunne være brugt. Alle de her kredsløb kunne være brugt i stedet for, så ligger de bare på de her bånd og bare sejler rundt. Altså, det er jo spild. Fuldstændig spild af materialer. Og jeg mener også, at vi ved at løbe tør for syre og sådan noget, så vi kan ikke lave flere batterier. Og... jamen, det hele er virkelig, altså. Kan vi også se, hvordan fabrik, hvad mangler du? Mangler kul, eller hvad, mangler olie.
Der er bare ingen olie tilbage. Og jeg skal bare pumpe noget mere olie ned i. På et tidspunkt er nødt til at lave en ny af de her assembly lines. Så de bare har adgang til olie, de fabrikker, der skal bruge dem godt. Jamen, så lad os gå herop og lige få lavet. Vi har nemlig også en række af smelter, vi skal have lavet. Hvad er det, der mangler herop? Der mangler stadig nogle chests, så bliver sat. Og det er fordi, der ikke er flere chests. Hvordan laver man en chest? Skal vi til at lave smart chests? Er det muligt lort, altså? Laver dem fandme bare selv, og så putter dem ind i systemet, så bliver de fyldt op. Hvad kan den? Hvis jeg bare putter dem ind i her, så burde den teoretisk set så burde de tænke, ah, der er noget der, så løber de derop. Gør de? Hallo? Construction robot? Ah, det kommer der. Nej, vent lidt. Der kommer ikke en eneste nu. Ja, jo, det gør der sgu. Putter de circuits ned i den der? Det er en storage chest, men der skal ikke bare random lort ned i. Heller hvad? Hvad fuck? I er fuldstændig på drugs, alle jer robotter, altså på så mange der er. Jeg putter dem ned i lagertesten, så må vi se, hvad der sker. Burde komme en masse construction robot over. De kommer der. Blip. Det kunne være, jeg skulle tage og sætte en, hvorfor er det, I fylder den der op med kredsløb? Det er en storage chest, det er ikke en break chest. Vi prøver lige at sætte en, en buffer chest herop. Eller bygger lige en buffer chest. Så bygger jeg lige en masse dem her. Så den chest her. Bing. Godt. Hvad mangler der at blive bygget herop, siden den stadig blinker? Når den er holdt op med at blinke fint nok. Jamen, så har vi jo sådan set det første lille komplot herop af maskiner. Og det skal vi sådan set bare fortsætte. Så hvis vi laver et blueprint til. Hvordan annullerer man et blueprint? Sådan der gætter jeg på. Og så efterhånden som tingene ligesom bliver bygget, så kan vi begynde at sætte den her over til for eksempel at lave det vi mangler. Vi mangler en der laver, hvad skal man bruge for at lave en storage chest, en request chest. Så ikke engang hvad er recipeen, det står her. En smart chest og et advanced circuit. Vi har en der laver advanced circuit, så hvis vi laver en herop. Hvis vi starter med at lave recipes på det vi mangler. Det vil sige vi mangler en der laver de her chests. Det vil sige vi skal en der laver smart chests. Det vil sige hvis den her vi sætter den til at lave smart chests. Hvad skal den have? Den skal have en normal chest. Og sætter den her over til at lave steel chests. Det vil sige, den her, den skal requeste masser af stål. Gerne 100 stykker eller sådan noget. Godt. Den her, den laver så smart chest, så den skal både requeste steel chests. Den vil vi gerne have 10 af, og så vil den skal også requeste
Hvad for nogle kredsløb var det, man skulle bruge her? Det var normalt. Så skal også bruge... det bliver teknisk. Så skal også bruge normale circuits. Godt. Så sidst begynder de at køre. Det er meget fedt. Jeg har så ikke fået lavet en eneste chest endnu, men det er jo, som det er. Bare sjovt, ligger der chests her, ikke? Okay, nu gør jeg det finere. Godt, så den her, den skal så lave, den skal lave requested chests. Så sæt den til at lave requested chests. Så laver vi, den her, den skal så hive advanced circuits ind, gerne 50 stykker. Og så skal den samtidig også hive smart chests ind. Gerne 10. Godt, og så skal vi lave en, der laver en request chest. Men det var request... What? Det er samme recipe? What? Jamen, så laver vi den her over til at lave til at lave det gule. Og så skal den også bruge smart chest. Den bliver teknisk der. Og den skal bruge de sjældne circuits her. Godt, så har vi faktisk en, der laver alle delene. Man kan godt se robotterne ved for travlt nu. Fordi de skal køre, de skal flyve delene hele vejen ned fra den anden ende af basen af herop i mørket. Godt, nu har den lavet masser af smart chests. Hvorfor laver den næste så ikke de der chests? Requester smart chests og advanced circuits. Og vi mener der stadig, vi har nogle advanced circuits, har vi ikke? Vi kan også bare fylde dem op kunstigt. Vent lidt. Now I know hvorfor. Det er det fuck up. Det er fordi, ja, den kan ikke nå. Den her, den kan ikke nå det. Og prøv at se, den orange cirkel, det er der, hvor at logistics-robotten kan nå til. Og den er ikke helt op til, så de kan ikke selv finde ud af at gå helt herop. Desværre, lige snart jeg får sat en motherfucker-station lige for enden af, så skal I bare se, så går det amok. Godt. Så har vi så lavet nogen, der laver de forskellige chests. Det er de eneste to chests, vi bruger, det dem her. Jeg gider ikke rigtig bruge andre. Vi skal også lave en, der kan lave de her pæle her. Så hvis vi får den her til for eksempel at lave pæle, så skal den requeste kår, som der stykker. Og den skal requeste stål. 50 stykker. Så skal de huske at lave en limit, for ellers så laver de alt for mange. Hvorfor ligger der en fucking inserter her i, der skal ligge steel chests? Det er bare lige de her buffer, så vi kan få alt for meget lort. Jeg har vel ikke mere stil nu så, siden at der ikke kommer mere. Der skal ikke være loft på requester-chesten, mand, idiot. Der skal være loft på den her. Og den der. Og den der. Og den der skal der også være begrænsning på. Sådan der. Good. Very good. Så inden længe, så har jeg lavet de der million circuits, jeg skal bruge, så kan jeg begynde lige så stille fabrikere.
det der er den største penge in the ass her, det er at få jern og selvfølgelig nok råmaterialer. Det er det, der kommer til at pumpe rundt. Som I kan se her, så flyver de ned her, henter ting og flyver. Nu begynder der at komme rigtig meget liv i det, fordi jeg har også hændet rundt omkring her, jeg har også stationer, der laver alt muligt. Godt. Så det vi skal have nu, det er, at vi hernede et eller andet sted skal have fundet at lave jern, den her. Det går ikke så skide stærkt. Så lige før vi skulle lave en ny maskine, der laver jern. Bare se, så går det helt amok lige med. Boom! Så. Og bliver der kraftedeme produceret. Så kan vi godt begynde at lave blueprints på den anden side også. Det er nemt at lave fabrikker sådan her. Alting er bare totalt automatiseret nu, mand. Prøv at se det her. Fabrikker, der bygger sig selv. Det er med awesome. Årsum. Det er fandme nice, det der. Det skider jeg på, mand. Det er fandme lækker. Nå, hvad skal man bruge for at lave dem her så? For at lave lys. En jernstang og noget kredsløb og... Ja, fuck det shit. Nå, men i hvert fald tak fordi jeg kom hjem, og jeg fortsætter det her byggeri, og så må vi se, hvordan det bærer sig ad senere. Kan I have det godt? Vi snakkes. Boogie kishaboo!